Hej Vandbær, velkommen til. Jeg har lavet det hele om. Der er nogen flere, der har sagt, at de bedre kunne lide, at det var mig, der fyldte helt skærmen. Så var jeg ligesom mere med inde i stuen. Og det vil jeg gerne være. Så derfor er jeg tilbage i fuld skærm. Og jeg lover at vise alle kortene. Sol. Måne. Ascendant, eller hvis man er interesseret i sin æstetik og sin kærlighed, Venus. Eller dette og tusinds gode råd. Hvor er jeg tilfreds? Hvor finder jeg tilfredshed? Hvad er min tilfredshedsplanet lige i gang med? Venus. Så, du falder ud her. Du nyder livet. Du er på lette tog. Du har taget danseskole på, for at vide, du sådan frisk på markedet, der er noget nyt i gang, der er noget nyt finurligt på spil. Du har det sådan set sjovt. Du går rundt og morer dig lidt. Og hvis du ikke gør, så er det i hvert fald et hint om, at det kunne du lige så godt. Der skal ikke så meget til. Kan danse barebrystet, barmavet rundt derhjemme i nogle lidt for stramme bukser. Det skal nok gå alle sammen. Der er sådan en nydelse. Der er en nydelse ved at være i kroppen. Nydelse ved sådan at være inspireret at høre. Det er som om den her hører noget, der er dejligt. Så det er sådan. Måske hører du englenes sang. Måske er det bare enormt dejligt at være vandbærer. De ved vi jo alle, at vandbærerne er det mest klaveriante tegn af dem alle. Så hvorfor ikke åbne op for det? Lad os se. Tankpasserkortene. Kan vi få et piktogram? Og helt klart noget her med at være lojal. Og lidt sådan der betuttet. Og igen også, hvad? Altså se det hele lidt oppefra, være lidt odd, og alligevel sådan, hvad? Altså der er et eller andet omkring noget, der overrasker dig. Og så en pil hen imod noget, med en transportfærge på, ikke? Altså så det er noget med ligesom at bevæge sig, tage skridtet, altså være på rejse, være på en færd, og være sådan, am I the odd one here? Jeg får ligesom den der, er det trolls, en eller anden troll, hvor at alle er enige, og men så er der en, der er adopteret, og der opdager han pludselig sådan, gud, jeg er adopteret, jeg ser helt anderledes ud end de andre, jeg må da ud og finde min klan. Så der er et eller andet omkring det der med de smadret spændende vandbær, jeg håber det resonerer. Intentionen er, at den er for alle vandbærere, sol, måne, ascendant, Venus. Og at så mange som muligt vandbærere kan finde ro og vejledning her. Healing, måske endda. Hvis den resonerer for dig, og det er dig, der for eksempel er adopteret, eller har opdaget de der ting, eller opdager, at du kan høre klaverjance, eller du er på vej til at rejse videre, og denne her, den ligesom bare er dig, så er den udvidet nede i Gumroad. Den her er en generel læsning. Empress. Wow. Hvilken start. Igen, Venus. Der er noget med Venus og dig i øjeblikket her. Vandbærer. Der er virkelig noget omkring den der nydelse. Noget omkring sanseligheden. Noget omkring at være sig selv nok også. Noget omkring sådan at være gennemstrømmet af kærlighed og lys. Nydelse. Og ligesom have en overbygning på det jordiske liv på en eller anden måde. Du har fået et klarsyn. Der er noget, du har set. Der er noget, du har hørt. Der er noget, der har sat det hele i gang. Muligvis omkring sådan noget fætter kusine. Altså nære familier. Og der er en dyb indre passion i gang i dit ubevidste. Muligvis har du mødt en person af et vildtegn,
Eller også er det sådan din egen libido, din egen livskraft, dit eget kreative jeg, som virkelig ligger dernede og hygger sig på en måde. The Fool. Du har lige taget springet. Du har lige taget skridtet ud i det her nye. Eller blevet sat ud i det her nye. Der er i hvert fald den her helt nye start. Den her naivitet. Men også den her guddommelige tro på, at det bedste nok skal ske. Og at min intuition nok skal rode mig. Du kommer til at gå igennem en periode med healing. Her er du jo selv Aquarius. Så du kommer virkelig til at gå ind i en periode, hvor du bare shiner. Hvor du mærker dig selv meget, meget tydeligere end måske alle andre. Det kan være, at du opdager, lige har opdaget sådan en rolig måde. Det er ikke engang mig, der er ked af det, vred eller frustreret. Det er mine omgivelser. Hvem er jeg? Hvad er mit følelsesliv så? Og det er sådan her i øjeblikket. Den lille glade gris. Kommer til at bruge noget tid på at være vidne til, at dine omgivelser er vidne til, at du folder dine vinger ud og kommer til at stå der i dit eget lys og være en inspiration, den sande inspiration for andre. Fordi du simpelthen ikke kan lade være. Du har sådan ved at gøre op med traditioner, med familiearv, med alt det, der er skrevet, og sådan er det. Du har faktisk bare åbnet hele spektret op, og sådan, jeg er bare åben for hvad som helst af input. Jeg siger bare ja til alt nyt, jeg kan høre om, fra hvilken ende af verden, jeg er ligeglad. Du er meget, meget nysgerrig på spiritualitet. Og det, jeg bliver ligesom prikket her. Altså, du er meget nysgerrig. Det kan være, at der er en, der ligesom lige har slået sig her, eller har fået et prik her, eller som klør her, eller sådan, så er den her læsning i hvert fald for dig. Det er meget insisterende. Men det er i hvert fald også det der med at gøre op med, altså sådan som vi gør i, det, i den her ende af landet. Fordi du er bare sådan meget åben over for spiritualitet. Og du er, altså dine omgivelser er lidt sådan, ser at du er begyndt at tænke på det store udland, er begyndt at tænke på, hvor kan du bo, hvor skal du egentlig, hvor hører du til, hvad er din sjæls vej, hvem er dine true soulmates, og sådan virkelig store grundlæggende ting, der gør sig gældende for dig lige i øjeblikket, Vandbær. Rigtig flot. Ja, håber frygt er faktisk at flytte sig, altså at flytte sig hen til noget, hvor der er lidt mere fertil jord, hvor der er en bedre resonemang, hvor du passer bedre ind, eller hvor du kan skabe dit paradis her på jord. Ja, du har et kald, du er blevet kaldt, og hvis det er, at du ikke har mødt, altså det her, det er jo den nære fremtid, det er det møde. Det er dem der, Bonnie og Clyde, der ligesom ser hinanden, og sammen klarer de ærterne. Det er true soulmate, det her. Også selvom, at du lige skal lade noget gå et øjeblik. Vandbær, rigtig flot. Knight of Pentacles på hovedet, altså, så der er en lidt restløs energi. Du gider ikke at sidde og vente i 100 år længere, Vandbær. Du er mere sådan, nu skal det ske, fordi ellers så er jeg gået. Jeg går ikke selv ud og jæger, det skal komme til mig. Og jeg er sikker på, at det, der tilkommer mig, nok skal komme. Der er en eller anden spændende, fordi den restløse og den empress er i lidt konflikt. Men det er som om, at du bare har sagt sådan, jeg gider ikke, jeg behøver ikke at være lojal. Altså står sådan, hvad, altså lojal over for hvad? Hvem
hvad siger du? Hvad for noget? Og så bare, jamen, så må jeg bare, altså, jeg må ligesom bare sætte i gang. Du er jo i gang med at sætte i gang. Du har allerede, altså, startet det nye kapitel. Du er i gang med at være det nye kapitel af dit liv. Og det er dejligt, du nyder det. Det er sansligt. Så der er et eller andet alligevel, som du har ventet på, eller muret er okay, ventet på, eller et eller andet forhold, der måske ikke rigtig er kommet op. Ja, det er det. Du er træt af at vente på det her. Det ser ikke ud, som om det gror alligevel. Så du tænker, tag bussen, tag færgen over på den anden side. Der er et divine møde til dig. Det er helt 100%. Det kan godt være, det ikke var den, du troede, men så er det i hvert fald en anden. Fear not. Du skal også huske englekortene. Hvad er det for en indsigt, som Empress har fået? Total abundance. Det kommer til mig. Det jeg skal bruge. Jeg har ikke brug for andre. Jeg har mit eget. Jeg har en udvidet opfattelsesevne. En meget klar intuition. Jeg er forbundet med naturen og alle dens væsener. Og jeg får, hvad jeg skal bruge. Jeg mangler ikke noget. Jeg har skabt mit eget fundament. Jeg er en asset. En sådan ikke grådig lytten indad, for jeg ved. Three of Cups. Og Two of Rods. Igen, det der med at kigge ud. Der er hele tiden det der med at skulle forlade, og den ligger hele tiden lidt. Måske er det også noget stay put. Altså, bliv hvor du er. Der er et eller andet der. The world på hovedet, altså igen, muligvis på grund af, måske er det simpelthen bare så simpelt, at det er på grund af corona, at det er sådan, jeg kan ikke komme til Taiwan lige nu, altså. Og Taiwan tænker, vandbærer kan ikke komme til mig lige nu, der er nogle grænser, der er nogle regler, der er noget i verdenstrafikken, der ikke rigtig virker lige nu. Så derfor så holder du dig bare inden døre og beskytter din nye, sensitive, sprøde skal. Og ligesom ved at vække festen op inde i dig selv, lige så stille og roligt. Ikke for meget spraller og ballade. Ikke for meget at lade gassen fise ud. Nej, du container det på en eller anden måde, altså uden at nødvendigvis dele det med andre. Så er det en ret stor fest inde i dig selv. Det lyder, så faldt de her også lige ud. To nye starter, altså igen, ny indsigt, ny kapital. Der er et nyt kapitel, der er fuldstændig nyt livagtigt til dig nu, vandbærer. Wow. Igen, altså penge. Queen of Pentacles der, og så Ace of Swords igen. Altså, du har simpelthen fået et klarsyn, en epiphany. Så man bare sådan, jeg skal derhen. Godt, lad os lige tage den i extended her. Så siger vi farvel med englekorten. Hvilken engel støtter og hjælper vandbæren lige nu? Sadikhed. Der er nogen, der står og peger på engel nummer 32. Og igen, altså der er sådan lidt The Hierophant derovre,
som nu ligger på hovedet. Lad os se, hvad det er for noget, de andre ser. Hvad er det ikke den her? Det er den her. Der røg den lige op på sadikken. Tak skal I have. Det her, det er til stede været af tilgivelse og mercy. Og det der med at skåne nogen, der lider. Det er den retfærdige, som har kigget sig selv igennem kortene og fuldstændig formået at rense sig selv for alt mistro. I en læsning så viser det, at der er ikke noget grimt på vej. Der er ikke nogen dårlige intentioner. Og situationen er rent faktisk bare, som den ser ud. Og jeg får rigtig meget release nu nede omkring min tyktarm, det er mit hjerte, min tyktarm, det er hormonsystemet, det er ligesom, ja, tilgivelsen, det her meget, meget dybe slip. På den måde, man tager næring ind igen, altså resonerer det rigtig fint, hvis du er en adoptiv på en måde. Der er den tilgivelse, meget, meget dybe tilgivelse i det. Så udfordringen er at acceptere det, der er blevet vist for dig. Og opgaven er at arbejde som om, at alting er rigtigt. Og som om, at alt rigtigt også kan læres. Fordi så bliver det rigtigt. Det er sådan en rigtig righteous court, det her. Så der var også et eller andet, den her fandt også ud, den her Jellilel, som er Merkur, som har noget med kommunikation og bevidsthed at gøre. Og den læser jeg altså også lige, fordi det kan også, jeg fik også lige pludselig det her med, sådan, i stedet for at være i sådan dyb opposition. Så er det ligesom sådan, hvad? Altså, hvem er jeg lojal overfor? Eller du ved, du er ligesom om du bare, lup. Nummer 15. Denne her engel, den retter alle fejl. Den lover sejr til den sensitive, den skrøbelige. Og vi kan se på kortet, at det siger, at hvor der er vilje, er der vej. Denne her engel er især, bringer især opmærksomheden hen på forhold og hjælper os med at fikse både vores egne og også forholdet for andre. For at finde harmoni. Hvis der er en situation, som er gået i stykker, så er det her kort en validering på, at der kommer en løsning lige om lidt. Udfordringen er selvfølgelig at slippe kontrollen, selvom at det får dig til at føle dig skrøbelig. Der er en særlig kraft, som beskytter dem, der elsker sandt, der elsker truly love. Så med disse ord og disse engle, så siger vi tak til vandbæreren og tager den nu i extended.